ene side af reaktionen, så påvirker den anden side af reaktionen. Og her har vi to reaktanter, A plus B og produktet C plus D. Hvis vi hæver niveauet af A, vil der komme flere A-molekyler ned i. Men niveauet af C og D også stiger. Og fordi der så er flere A-molekyler over det her glas, så vil de hurtigere ramme B-molekylen, det vil sige niveauet af B vil falde en lille smule. Så ligevægten går den her vej for at tilpasse. Vi har igen to glas med en koncentration af 3 af begge molekyler. Og hvis vi nu, i stedet for kun at hæve A, både hæver A og B, vil der ske en meget hurtigere reaktion herover. Så C og D vil hæves meget mere. Og nu har vi så tilføjet varme i reaktionen. Det vil så sige, at hvis vi hæver niveauet af A og B igen, bare en lille smule, og reaktionen prøver at tilpasse sig ved at få dem her, og det vil sige, når der er varme, så bevæger de sig, molekylerne, har de en højere hastighed. Så de rammer hurtigere hinanden, det vil sige, at reaktionen sker hurtigere, det vil sige, niveauet af C og D vil også stige. Så kan man så også sige omvendt, at hvis du køler det ned, så vil reaktionen gå langsommere,